Hils derinde. Hvis han lige pludselig kommer ind på cykel, Jan, han sidder der foran. Så skal vi frem med kameraet. Så skal vi have tændt. Og så kan vi høre det der. Det er fint, den ATV, når vi er ude og lave bane. Hold da kæft, mand. Det er altså godt. Der er for mange slut. Oh, du var! Det gør de godt nok. Ja, det er meget bedre, at det svinger her, end det var sidste gang. Ja, det er, fordi der var nogen af dem, der var vælte sidste gang. Bare kommer rigtig rundt, så er der stadig stor bud. Ja. Det var første omgang. Thank you.
Har du lige SPS-rådet? Nej, du kan låne mit, det ligger over i bilen. Jeg kan ikke komme ind. Der er du også. Nej, det håber jeg ikke. Nej, sidder ikke. Ja. Nej, han tager video. Han tager video. Så skulle vi gerne. Hvis man går ned, så kan vi. Så
også hjem igen. Hjem igen også? Ja. Ja, 50 km hjem. Ja, så er det for. Hvorfor har du kun en familie i dag? Ja. Har du en træt kaffe der? Hvor langt op? De mente, det var så mange mennesker nede i gaden, at de har ikke brug for flere folk dernede. Og heller ikke også stationere dem nede i gågaden. Så de ville hellere, de meget hellere vente til efteråret, hvor der ikke var så mange turister heroppe. Ja. Det er vores plan at lave det i dag. Vi siger, at vi laver det en stykke lørdag i dag. Ja. Så er der en masse svenskere og nordmænd, der vil skal overnatte bo i byen osv. Ja. Det var super godt, men den forretning, de skal lige holde det. Og faktisk turde Spar Nord jo ikke sige ja, nej. Fordi det er deres kunder. Ja, det er det. Så de turde ikke sige nej. Ja. Vi havde planer til det i dag. Ja. Altså, det var lidt vildt. Da det så gik i vasken, så der gør vi så. Ja. Så er det for vores ej. Ja. Det er det. Ja. Så kan det andet sætte. Ja. Det er sådan lidt, det er sådan lidt bagligt. Det er bare lidt en træt for os. Der har vi jo nemt ind i den gården. Jo, men det bliver... Det kunne være bare lidt med dag. Jo, men det sidste år, der var det der. Ja, det var fint. Det var, ja, ja. Står du af? Det bliver jeg nødt til. Jeg har ingen ære på baghjulet. Åh, oh, for djævel. Har du haft det defekt? Har du væltet noget? Nej, men jeg ved ikke, du er oppe af en bakke, og så lige så begyndte ding, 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 og så ved jeg bare. Okay, det var helt. Ding, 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 det var to. Okay, ej, så står jeg. Så du ellers hjemme i. Jeg håber bare på, at... Jeg kan bryde det sgu sammen hele jul. Jeg håber bare på, at det holdt. Thank you.
Ved du hvad? Jeg har den til hverdag. Ja. Men der var sgu godt nok blevet træt sidste gang alligevel. Det var en dag, hvor jeg gik ned på arbejde og bare skulle... jeg gik og vente på nogen. Så tænkte jeg, at jeg går lige på at starte.
God tur. Har du en chip på? Nej, det er så mega din. Altså!
Thank you.
Yeah.
Sige velkommen hjem til alle dem, som nu er kommet i mål, og gør opmærksom på, at ofte kudbukse er der salg af varme, dejlige grillpølser, øl og vand, og der er også kaffe og kage oppe i teltet. Så velkommen hjem alle sammen. Thank you.
Yeah.
Ja, det er der. Det er det. Ja. 1, 2 og 3. Det er hver klasse mindre. Ja. Du kan godt købe nogle pølser, eller få et stykke kage. Hvornår blev du? På? Godt kørt! Det er godt nok,
Godt kørt. Kom så. Cirka 14 sekunder ekstra at køre den. Og den er sgu ikke farlig, den rockguard. Det er ikke ligesom i Katsi. Den er lumsk, synes jeg. Det er godt lukket en jakkes, det her. Eller en vest. Jeg tror, jeg har fire på i hvert fald. I hvert fald et par trøjer, og så en vest og en jakke. Ja, måske ikke så her. Jeg vidste godt, det gik koldt. Hallo.
til dig herover. Thank you.
han er lagt bag ved ham. Det er ikke rigtigt, at der kommer flere, det skal have en gang mere. Ja, du bare sætte den derovre. Hvad er det, vi venter på? Hvad for helvede? Man må lige blive god med en. Hvor er det?
det er godt. Ja, der er faktisk en modsyn, det skal også være. Thank you.
Det er ikke sådan, at vi
Yeah.
Værsgo og træk nærmere alle sammen, så vi klarer med noget præmie over at række op i klubhuset. Vi starter med et dag 30 km, og vi starter med nummer 3. Det er Charlotte Christensen, Aalborg Mountain Bike Club, med start nummer 254. Må vi se hende herovre? Hvis du nu bare tænker sig at købe en tur i Peru, kan vi det nu? Der var lidt vin og lidt trøjer fra Fiskernes Fiskeindustri. Ja. Vi skal have nummer 2, og det er Hanne Winter fra CCH med start nummer 3. Og der var lidt vores store sponsor, Fast fra Nord. Lokal pige, og det er Majbrit Meyer med start nummer 249. Og det er sådan, når man er musiker, og man vinder en Grammy, så klarer man at få en mudderklid. Og nu kører vi mountainbike, så her i stedet kommer man en mød. Giv dem alle sammen en stor hånd. Vi regner ikke med, at der kommer flere, der skal igen. Så hvis vi nu bare lige står lige så stille, så... Vi kan nævne, at... På fjerdepladsen kom Kim Lund på en rigtig træls plads, men sådan er det jo nogle gange. Vi tager her 30 km. Det er sådan, at snor, fordi hun er klar. Vi skal se Christian Thomsen heroppe med start nummer 252. De godt kan samle sammen, ikke også? Jamen, hvis vi nu lister lige så stille, ja, gør det. Og så skal vi passe lidt på, så skal vi nok... Og nummer 2, ham ved, han er kørt hjem, så der må vi lave den med hjem til ham. Det er Lars Petersen fra Skagen. Det kender jeg ikke. Ellers så kører vi også bare frem. Nummer 1, med start nummer 250, det er Jens Meyer fra Skagen. Stort tillykke. Nej,
vi kan nævne, at på fjerdepladsen lige udenfor Kremerne, der var det Carsten Lund. Så vi vil gerne sige både her og fru Lund over. Det var nok om, at han ikke gjorde. Det er nogle rigtig træls pladser, I kom på, så der er lige en lille ting til delen. Giv dem en stor hånd. Vi skal i gang med dame 45 km. Og det er fra VM, CC, Line Nørkjær Mose, vi skal se her. Vores nummerbil er sgu ikke så hurtig, men han er også lige blevet træt. Og nummer 2 med start nummer 329, det er Henriette Bang Carlsen. Og en, der var hurtigere end hende, det er selvfølgelig førstepladsen. Hun tog hende med 12 sekunder, og det er Hanne Lauritsen med startnummer 334. Giv den en stor hånd. Vi skal have her 45 km, og med start nummer 327, der er det Allan Bengtsson. Er du færdig? Vi har ham stået her. Stærkt. Nummer 2 med start nummer 318, der er det Rasmus Kirketab fra Viborg. Eller Racing Viborg. Og det er igen præmier fra Asgård Nordgang. Nummer 1 med start nummer 326, der er det Mads Larsen. Stort tillykke. Giv dem en stor hånd. Vi går videre til dem, der gør at nyde det gode her i Skagen i ekstra lang tid, det er på 60 km. Der var ikke nogen drenge, kan man sige. Der var kun en flok tøser. Nummer 3 med 415 er Morten Andersen. Jeg så ham for lidt siden, hvor han står ude på marken et eller andet sted. Vi kan lige gå videre med nummer 2, det er i hvert fald en af de banditter, der bor tæt på, det er Michael Hov, men det starter nummer 415. Michael, han blev slået med 14 sekunder. Med start nummer 407 fra Aalborg Mountainbike Club. Peter Tidemand. Giv dem en stor hånd. Er der kommet nogen i mål, siden jeg var her sidst? Er dem på den lange? Der er stadigvæk et par stykker ude på ruten, men det blev endelig hængende ikke lige nu. Ronny han driller gerne med flere pølser, og der er garanteret også øl og vand. Og ellers så håber vi bare alle sammen at se jer igen næste gang, vi holder mountainbike i Skagen. Og det kan meget vel ende med, at det bliver allerede i september måned. Så vi ses.
Hvad med et chip? Thank you.
pladsen de går ad. Det er for træk. Ja, ja. Ja. Vi gider kun de går. De er blevet for gamle til de lange. Ja. Ej, vi har jo været med. Løbemuskler og cykelmuskler, det er noget helt andet. Ja, ja. Sådan som en, der kommer ind derfor, han er en sejlsportsmand, så har jeg fået for lidt at spise med, jeg havde ikke rigtig... Det er jo flere der... folk, de går sukker på, ja, ikke simpelthen. Også? Ja, det er det. Så, ja, ja. Ja. Folk hamrer mere nej, ned. Nej, de bruger mere energi, end man lige regner med i det der, ja. Ikke ja. Også? Ja. Men det var en fantastisk fin rute, det var rigtig flot natur, ja. Ja. Og, så det var okay. Det er jo lidt anderledes, der er jo ikke så meget løvskov heroppe. Nej, nej, nu kører jeg meget i hold og sådan, ja, ja. Det er selvfølgelig, der er jo alle de der bakker, ja, ja, lige men, præcis, ja. Men det er en helt anden måde på. Ja. Det er jo sjovt nok at prøve lidt, ja. Lidt forskelligt også, altså. Det synes jeg, det er fint. Og det er også når man lige kommer op der er noget, ikke? Og så kigger ud over vandet der, der... Det er skideflot. Ja, det er. Ja, det er sgu da fint. Ja, ja, ja. Ja. Så det er. Nå, det ligner her et eller andet ja. Spis. Ja, ja. Bare noget kage og kaffe og pølser og brød deroppe, så... Ja. Det kan også være, der er en lille øl. Ja, ja. Det er bare en, det er klage. Over hvad? Det er en, der er i baglen. Det kan du ikke rigtig. Kom skab op over her.
brugte hans gear eller bremsetab. Enden af det, han gik ind og tog eger. Så han hørte den der lyd der. Han havde noget eger, det var gået til. Så klædte vi i spidsen, så kunne han tur den der. Der, hvis man lige får en skade lige i starten af løb. Michael han prøvede en gang, det var dengang han lige var startet med at cykle mountainbike, så skal vi til et eller andet løb op i Tårnby. Og han er lige for sat i gang, så knækker kæden, og han er bare ikke ny med. Bare sutter det godt. Det var han, der gjorde jo i Aalborg. Han var over, han var på vejen nedad, så en bakke, så var han lige at kugle i rabatten. Der var selvfølgelig masser af vand. Så klapper han ind i ordentligt hul. Så ikke så hele forhjulet, så kan han bare trække tilbage igen. Jamen det er det, altså, det har jeg også, det var lige i starten, ikke? 100 km har han skudt på. Det er træls. Der var også nogen, der vælte i sprinten. Det er svært vildt. Ja, det er... Vi skal helst gå godt det første kilometer eller to. Så er ligesom, det går bedre på resten af turen. Nå. Nu vil jeg gerne have en mund. Ja, det kan jeg godt forstå. Men Jamen er det 60 km han er ude på? Ja. Som, ja. Det kan jeg så regne ud, når du ser ham. Han har det langt, men... Ja. Godt, det er mig. Men det er også, det er sgu også noget helt andet nu, end det I kommer fra deroppe med terræn og sådan noget. Ja, vi har jo Tårnby. Ja, det er nemlig det. Vi bor 12-30 meter fra Tårnby. Ja. Så ganske få meter fra bagkantsbordet. Ja. Og vi har også været deroppe og kørt på gangen. Mange stykker nu. Ja. Der er en mand her, der mangler sin søn. Okay. Han er på vej. De har været ud og kigge til ham. Nu kommer der en. Hej, der kommer en der. Det er bag. Klippes. Det tror jeg, det er hans egen chip. Det er hans egen chip. Det skal aldrig ske igen. Det er også nogle gange. Kom og jeg kan se, at jeg mangler en opgang. Nej, du har taget galt. Jamen, så er du den eneste, der har kørt. Hvor er du ikke mere? Med den tid, du har, så burde du tage noget mere. Og jeg kører den. Jeg tror også lige, at du skal passe lidt for nu. Kom nu. Fordi jeg sagde, at du kunne tage det. Tak for i dag. God pinse. Tak i år. Og vi ses til pinse... Nej, Røstbøtteløb. Ja. Lige fra i sauna om 14 dage. Ja, det gør vi. Ja. Så du nær og kører næste weekend? Nej, jo. Hva? Nej, fordi så lang tid, hvor jeg ikke var hjemmefra. Nå, det er fandme godt. Ja, men hun er så jaloux, du ved. Bare sige, at der er mere mig. Jeg tror, hun nyder det, hvis det var så. God pinse. Jeg tror bare, at du kunne lide det, hvis det var sådan noget. Ja, det tror jeg også. Ja. Altså, når ikke man kan få sig trænet op til at cykle så lang tid, så må man i hvert fald få en undskyld. Det er man jo ikke det. Ja. Så må man sige, at man nu er cykler. Så må man anden. Ja. Kør det her egentlig nu? Kør det her skiver. 2 timer og 23 minutter. Ja, det er rødt kører. Synes godt om. Ja.
Til at komme mod snart. Han er presset, når han kommer ind. Efter han er træt. Det kan vi godt forstå. Det får jeg på det sidste hjem. Det kan han godt lide. Det kan han godt lide. Ja, så kommer han. Så skruer vi sgu op. Så kommer han bagud. Ja. Det gør han nok ikke. Nej, det begynder at knive med i jorden. Det er det heller ikke ham. Og det er den røde. Ja, det er det. Har de min egen? Hvorfor blev han anden min testmand? Nej, jeg tror, det er godt til, at du har endnu.
Det ser jeg ikke en skid. Det er ikke motiverende. Nej. Når han kommer, når han kommer ind. Jeg skal have noget øde. Det er det første, han siger. Ja, det kommer til at vende på.
Disco her.